Vi spiller med Air Five Nights at Freddy's, fordi vi skal snart være færdige med det, Malle, så vi kan komme i gang med Ruin DLC'en. Vi nåede dertil, hvor at målemanden han snuppede Freddy, og vi skulle have fat i et security pass, og det skulle vi kunne finde lige i nærheden, så nu går vi i gang. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Du kan også finde dit helt eget Sanneville Family merch ved at trykke på det øverste link i videobeskrivelsen. Og se her. Freddy lå... Ja, han lå hernede, og så blev han taget. Kan vi... Nej, vi kan komme ud her. Og det skal vi jo sikkert. Tror du ikke det? Vi skal nok lige have noget strøm på vores lille lommelygt her, tror du ikke? Det tænker jeg er en god idé. Fordi ja, den får vi helt sikkert brug for. Uha. Nå. Vores mission var, at vi skulle finde et security. Der er en robot, der har fået revet benet i det her, Malle. Vi kan gemme os herovre. Altså, det er lige... Det er Pizzaplex, det her, er det ikke det? Er det ikke noget med Pizzaplex? Malle, der er en robot her. Freddy, there's something here. Der er en robot? Og ved du hvad, den... Jeg så den robot. Tror du, det er en sød robot? Nej. Det ligner Terminator. Hvad er det? Den lyser til os. Hvad er det, du siger ad til? Ej! Ja, så det der. Oh my god, mand. Jeg fik et chok. Så vi skal... Forbi den robot, altså. Ja, hvad har du regnet med? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har jo ikke mødt den før. Jeg ved ikke, om den er en sød robot. Vi ved det ikke. Du kan se, øjne og øje popper ud. Ja, øjne og øje popper ud. Nå, okay. Så vi regner med, at vi skal den her vej i hvert fald, ikke? Har du en idé til, hvordan vi kommer forbi den? Måske? Nej, det har du ikke. Og så når vi ser det der, så løber... Freddy, there's something here! Åh, nej. Okay. Ja, du har ret. Gem os. Må der er kamera her? Er der kamera? Hvor er det? Det kan vi jo ikke rigtig bruge til noget, det her. Så vi prøver at hoppe op. Vi skal den her vej. Det var herinde, han var. Han er der ikke. Ved du hvad? Du, så løber vi bare herned. Vi skal sikkert herind. Der er sikkert nogen derinde. Helt sikkert nogen herinde. Ja, det tror jeg, du har ret i. Er der ikke den der edderkop? Det ved jeg ikke om edderkoppen... Den... Not again! Jo, det er det. Jeg tror simpelthen, Monty er her. Nej... Jeg tror, Monty er efter os, Malle. Oh my god. Hvor skal vi hen? Jeg tror, vi slap ud. Jeg tror, vi slap ud, Malle. My god. Okay. Jo, vi kan save herover. Og det tror jeg nok, vi skal få gjort i en fart. Sådan der. Ej, var det godt. Vi er allerede kommet langt nu, Malle. Mere strøm på den der. Roxy. Er Roxy i nærheden, eller hvordan? Ja. Skal vi lige se, hvad der er den her over? Skal vi prøve at se, om der er nogle kameraer, vi kan se noget på. Og ligesom gøre os lidt klog her. Hvad står der her? Nå, det har vi ikke tid til. Det er et spooky sted det her, synes jeg. Er det ikke det? Hvad er der hernede? Er der noget, vi kan bruge til noget? Der er i hvert fald et sted, vi kan gemme os. Vi prøver lige at orientere os lidt. Der er en knap her. Kan vi se? Der er et kontor ligesom her. Malle. Er der noget, vi skal bruge her? Se, der er det der, der er den, vi skal bruge. Ja, se, vi skal herind. Var det herovre? Hvor var det henne? Ja, det er herind. Vi skal herind. Okay, prøv at se. Vi skal herned og trykke på knappen her, ikke? Er vi ikke? Næh, det er herinde. Der. Er det ikke her? Det er det måske, ikke? Vi er ikke der, hvor jeg troede, vi var. Hvordan kommer vi så derind, du? Fordi prøv at se, jeg kunne godt tænke mig at komme herind. Der er jo lukket her. Hvorfor er der en væg her? Okay. Der er noget, der går et stykke herinde. Hvad? Du skal nok rundt. Åh, men der var en... Prøv at se, der er en knap her, vi skal trykke på, ikke? Væggen bevægede sig. Ja, se her. Prøv at se her. Der var nemlig hernede.
Eller hvad? Nej. Nej, Malle? Jamen, den har jo ikke set dig. Den har ikke set mig nu, nej. Hej med dig. Er du sikker på, at den ikke har set mig? Hvad, hvor kan vi ellers gemme os henne? Jeg kunne gemme mig herinde, ikke? Mm. Kunne jeg det? Malle, den kommer nu. Uff. My god. Det er spooky. Hvor blev den af? Hvor blev den af? Kan vi se den? Men prøv at se, vi skal jo herind. Der er det der. Der skal jeg sikkert hele vejen ind her, og så en eller anden vej rundt der. Tror du ikke det? Men hvorfor kan jeg ikke komme ind herover? Det vil jeg ikke forstå. Det er en lukket vej, ja. Det er en lukket vej. Men prøv at se her. Har du set med robotter, der er her? Ja. Skal vi tage chancen? Ja. Vi tager chancen. Vi tager chancen. Så skynder vi os her. Så var der en knap herover. So this is what you look like inside? Okay, og så må vi lige gemme vores... Nej, der er en af robotterne efter os nu. Der. Oh! Ja, prøv at se, der er gang i dem der. Jesus. Og vi sidder dernede. Oh! Det er jo spooky det her, Malle. Ej, vi kan ikke se længere den vej der. Kan vi se herfra? Hvor er vi? Tør vi tage chancen? Ja. Jeg synes virkelig, der er noget, der ryster her. Nej, det tør vi ikke. Nej, vi sidder dernede, og prøv lige at se de der robotter der. My god. Jeg var lige ved at hoppe ud. Jeg var lige ved at hoppe ud. Det vil ikke hoppe ud. Vi skal lige have dem væk i hvert fald, det er da helt sikkert. Så er det nu, Malle. Du skal ikke løbe den forkerte vej. Nej, jeg skal ikke løbe den forkerte vej. Det er den her vej. Det er den her vej. Malle, hvor kan vi gemme os? Var der et sted, vi kunne gemme os her? Ja, der. Yes. Oh my god. Hvor er vi henne? Nå, vi skal ind der. Det var i kælderen selvfølgelig, Malle. Oh my god. Og her kan vi jo ikke... Vi kan jo ikke se nogen. Der er ikke nogen kameraer her. Det er her. Sjovt nok, men du ikke er på kameraet. Ja, okay. Det er da også rigtigt. Ja. Oh my god. Nå, Malle, vi skal... op her. Okay. Hvad vej er det, vi skal? Er det den her vej? Det er den her vej. Jesus. Der er robotter over det hele her. Oh. Ej, my god. Det er over det hele, mand. Hvor er vi henne? Ja. Vi er nede under her. Vi sidder lige hernede, ja. Her sidder vi. Der er vi. Okay. Og hvor skal vi hen? Vi er ligesom rent på en... skal vi trykke herover? Så prøver vi lige at se. Hvor det havde vi? Hvor? Gem dig. Nej. Hvor åbnede vi henne? Jeg har en idé. Men hvordan kommer jeg op nu? Ved du hvad? Prøv at se her, vi sidder hernede. Og der er jo robotter over det hele her. Hvor skal han hen? Ham der. Nej, det er over det hele. Vi skal over i den der nu, ikke? Hvorfor? Jo, fordi vi skal tilbage. Jeg tror godt, jeg ved, hvordan vi finder ind. Vi skal ind her. Prøv at se, her ligger det kort, vi skal bruge jo. Nej, vi skal gøre os umage nu. Og der er også en der. Der er en der, der kommer ind nu jo. At det går ikke, hvis jeg dør, så bliver jeg sur. Godt. Prøv at se her. Når ham der, han går ud, ikke? Han kommer nu, ikke? Nej, nu kommer ham der. Nu kommer ham der. Hvad gør vi? Der er jo ikke noget at gøre, mand. Der er tre robotter her lige efter os. Når ham der, han er væk, så fører vi efter ham. Er vi enige? Nej, nu kommer der en til. Okay, der er to. Så når den der er gået ud, så løber vi efter dem. Og så finder vi den tætteste spand, vi kan hoppe i. Ja, det ved jeg ikke. Og så... ja, nu bliver det altså spændende. Vi skal lige have ham der ned. Gå nu. Ja. Ej, vel. Malle. Hvor gemmer du dig? Der er ikke noget sted at gemme mig. Jeg kan ikke gemme mig.
Løb! Hvad skete der, mand? Hvor er vi? Ja, vi er herinde et sted. Er det der, vi ligger? Ja. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, vi skal tilbage igen. Oh my god. Ej, der kommer en. Ej, der kommer en, mand. Jeg kan ikke rigtig orientere mig. Ja, der kommer en her. Okay. Vi skal forbi de to der. De er jo lidt dumme, de her robotter, ikke? Er vi ikke enige? Hallo? Vi har da ikke kunne komme ud her hele tiden. Det er der, vi skal ud. Okay, godt. Eller noget. Der stod en og ventede på os. Malle, jeg har spillet denne her bane igennem nogle gange, og nu har jeg fundet ud af, at vi skal kigge på de her robotter. For hver gang vi vender os rundt, og vi ikke kigger på dem, så kommer de tættere på os, og til sidst tager de os. Så vi skal faktisk kigge på dem. Men prøv at se hernede. Her er der jo ikke nogen, vel? Men herinde, nu skal du bare se. Bum. Se, der kommer en robot der, ikke? Så kigger vi væk. Kan du høre? Der er noget, der går. Og når vi kigger tilbage her... hvor blev den af, robotten? Kan du se? Den er der. Kigger vi væk, så kommer den tættere. Løb! Der var den! Løb! Prøv at se her. Så kan vi nemlig... Vi kan bare kigge... Nej, så bliver du fanget. Nej. Så når du vender ryggen til, så tager den dig. Men det gør det heller ikke. Det gør det heller ikke. Prøv at se her, du. Nu kommer der ikke. Nej, der kommer nemlig ikke nogen her. Skal du se her. Vi slukker lige her, ikke? Så. Så gør vi lige sådan her. Herover. Så løber vi herned. Skynder vi os herned, Malle? Creepy. I like you better with your shell on. Vi holder lige øje med robotterne her. Så. Prøv at se ham der, han er vågnet nu. Han er vågnet, ham der. Vi skal herned. Skynd os. Løbe. Nej, vi behøver slet ikke gemme os, har jeg fundet ud af. Så er der en knap her. Ja, ved du hvad, måske skal vi gemme os her. Vi gemmer os her, og så... De har jeg set dig. Jamen, det gør ikke noget, for de tager mig ikke. Nu skal du se her. Så ligger vi hernede. Prøv at se, nu står de og kigger her. De er nemlig ikke så kloge, de her robotter, vel? Men nu lader vi dem lige løbe væk her. Og så er det, de går hernede af, jo. Lad os lige prøve at se. Nu er de her, ikke? Se her. Så er det, vi skal passe på at komme for tæt på dem her. Og vi skal hele tiden kigge på dem. Og det er jo det, der er sådan en lille smule spooky her, ikke? Oh my god, Malle. Prøv at se ham der. Hvad er så løber ind i? Ja, så er det ikke så godt. Så, Malle, nu er vi videre her. Og her kan vi bare løbe. Fordi, prøv at se her. Så skal du se, hvor vi kommer hen. Da-da! Kan du ikke gemme? Nej, man kan ikke gemme her, du. Men prøv lige at se her, hvor mange der er herinde. Ikke? Og vi skal ud herover bagefter. Så vi går helt hen til døren her. Og kigger du bare på dem? I can open parts and service now. Oh, come on. Og skal du se her, for vi skal ud af den dør her, hvor vi bakker ud her. Vi bakker ud her. Upsi. Se, og nu kommer de efter os. Nej. Ups, der var en der. Hvorfor vil du ikke sige? Fordi han kommer efter mig her, Malle. Hvad gør du så? Ja, nu skal du se. Kan du huske, hvad der var herinde? Nej. Ja. Kan du huske, hvad der var herinde? Edderkoppen. Ja, edderkoppen.
Så lad os se at komme ud herfra. Nej, hvis du falder, hvis du dør. Ej, løb! Løb for filen! Oh my god, det var tæt på. Nå, Malle, lad os gemme. Hvor er det, vi kan gemme henne? Ej, shit mand, og vi har næsten ikke noget strøm på vores lommelygt her. Det er herovre, vi gemmer. Oh my god. Hvor, er det herovre? Der får vi i hvert fald strøm på vores lommelygt. Hvis du kan gemme. Jamen, det kan jeg da også. Det kan der gemme et sted. Vi skal bare lige... Det er heromme. Det er her, vi gemmer, Malle. Sådan der. Og så kan vi jo godt huske... Vi gemmer lige her, ikke? Fordi nu har vi brugt så lang tid på at komme hertil. Godt. Se, så er det, at vores security badge, det virker jo herover til, ikke? Kan du huske det? Det var her, vi ikke kunne komme ind. Mm. Bummelummelum. Se, nu ved vi ikke... Ej, se derinde. Freddy? Er Freddy derinde? Mm. Ja. There's no record. Can we keep him? Jo. Ah! Vi ser lige, hvad der sker. His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. No. Gregory, are you there? Gregory? Vanessa, all the Fazwatches sound like... Vanessa? Det var jo hende, der var... Mm. Du ved nok, ikke? Den der kanin der. Tror jeg. Nå, den. Ja, Vanny. Hang out here for a while. I gotta find that kid. Oh no. Ej, hvor er spooky, Malle. Okay, så vi venter lige på, at hun er gået væk, okay? Skal vi gå ind til ham? Ja, vi går ind til ham. Vi går ind og redder ham. Så, tror du, vi kan komme ind nu? Ja, det kan vi. Okay, vi skal reparere ham, står der. Vi reparerer ham. Welcome to parts and service. Please select your desired procedure. Okay, så reparerer vi lige Please enter the protective cylinder to continue. Malle? Der er altså nogle robotter herovre, du. Det er da ubehageligt, det derovre, Malle. Og jeg tør dårligt kigge væk, jo. Kan vi samle den her? Nej, jeg ved det ikke, hvad det er. Chica upgrade. Hvad er det her? Hvor er den der dumme robot henne? Jeg kan ikke se robotten. Du kan høre. Ja, jeg kan. Monty upgrade. Hvad gør det? Hvad er det her? Nej, det kan ikke gemme. Det kan ikke gemme. Og jeg kan ikke se den dumme robot. Men jeg kan ikke se den går. Roxy upgrade. Hvad skal vi her? Vi kan ikke komme ind her. Nej, det kan vi ikke. Er den der robot bare gået tilbage? Ja, det tror jeg, den er. Okay, vi kan ikke komme ind her. Jeg tror heller ikke, det er meningen. Det er ikke meningen, vi skal derind, du. Okay, prøv at se, vi kan gå herind. Hvad er det her for noget? Er det den? Det ved jeg ikke. Oh. Eller er det bare en dum? Ja, jeg ved ikke, om det er bare en dum ting, eller om det er noget, vi rent faktisk skal bruge. Det var bare noget, vi ikke skulle bruge. Nå, vi skal lige ud på den anden side af glasset her. Sig mig en gang. Har du nogen idéer? Nej. Vi går ind til ham. Kan vi det? What they do to you? Det kan vi. I'm functioning much more better now. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you reattach my head? Du sætter hans hoved tilbage? Just reconnect the wires and be careful. Okay. I am not quite myself. Så nu skal vi sætte ledningerne sammen med det. In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder. Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure. Okay. Ja. Er det her? Er det her? Ja. To reconnect Freddy's okay. head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors. Okay. Det er sådan godt. Du skal...
Er det der? Ja. Det var heldigt. Now use the testing console to run diagnostics okay. and complete the procedure. Blå. Ja. Ja. Good. Var det bare det? Freddy is all patched up and ready for the big show. Way. Exit the protective cylinder. Han får sig det som kommer. Skal vi skal vel ud her, ikke? Kommer det? Ja, nu kommer alle robotterne sikkert. Eller kommer man? Nej, vi skal teste ham her, ikke? Sådan der. There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots? Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction. I suppose a phaser blaster or a phaz cam could work. Where do I get one? You can win a phaser blaster in phaser blast. Phaz cams are often confiscated. Phaser blast. But you will need a party pass to open one of those attractions. Oh no. Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Road. You may find her there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. Okay. It looks like they are all out of order except for Roxy's. So Roxy's elevator. Can we begin? Oh, we gemmer lige her. Freddy, check out these pictures. Yeah? Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes. And Monty was given better claws. No. We have to get these. Det er opgraderinger. Gregory, those parts belong to my friends. I would never do anything to hurt them. What? All they've done all night is try to hurt me. Så Freddy vil altså ikke gøre sine venner fortræd, selvom at de gør fuldstændig det samme mod ham, ikke? None of us are. Hvad? Han har faktisk ikke gør sine venner, fordi han er forlovet. Vi gemmer her, Malin. Boom, yes. Så, hvad så? Åh. Oh. Det der. Er det Chica? Nej, det var en af Roxy's. Vi skal ind og... Er du sikker? Roxy, er det... Nej, det var... Ja, det kan... Ja, det er Roxy, ikke? Jeg tror, det var Chica, som gav det der. Det er du har ret. Du har ret, Malle. Sådan der. Så skal vi op til... Vi skal op til Fast Blast, var det sådan? Hold op, vi kører meget langt, synes jeg. Jeg tror, vi er ved at være der. Malle, vi er der nu. Ja. Vi skal finde det der party pass. Det er fordi det. Ej, hvem er det? Er det Roxy eller hvad? Nej, det er Chicas. Hvorfor bad han? Ja, det ved jeg ikke. Men, hvordan kan vi nu være sikre på, at det er... Hvad skal vi? Nå, er vi en robot? Er vi Chica nu, eller hvad? Freddy, get out of my room. Nå, vi er klædt ud som Freddy. Ja, så skal vi ind her. Og så skal vi finde Chicas. Sådan. Hvor er Chica henne? Det er Vanessa. Der er Vanessa. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Det er Freddy's room her. Chica, hun er hernede, ikke? Ja, det er hende. Ja, men vi skal gøre det inden vores batteri, det ikke dur mere, ikke? Der er Chica hernede. Ja. Ej, nej. Vi skulle have det der sekund. Hvor finder vi det? Green room. Var det green room? Var det her? Ej, nej, nej, Malle. Green room. Hvor er green room henne? Det er jo det. Vi skulle have et partypass for at komme derind. Ja, partypass, men... Jamen, det er til ens fitness. Oh. Nej, det er ikke her. Jo. Hvorfor? Det var hende. Vi skal jo derind. Ja, men bare... Oh my god, gå nu tilbage. Men det er der ikke dernede. Jo, prøv lige at være derhen. Vi skulle finde et eller andet green room. Oh. Nej, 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 nej. Du kan ikke bare gøre den. Green room.
Malle. Nej, nu dør du. Nu dør vi jo, manden. Jamen, det er fordi, du går ud. Kan vi gå tilbage og... Hvorfor dør vi ikke? Kan vi gå tilbage? Nej, det er fordi, du går ud. Ej, nu blev vi et af os selv. Eller, Freddy? Ej, my god, Malle. Lad os lige høre og gå ordentligt efter, hvad vi skal her. Men tror du ikke, vi skal gå ind til os selv? Tror du ikke, der er noget herinde hos os? Er der noget, vi skal bruge her? Vi kan lige gemme her. Vi gemmer lige her. Nu sparer vi lige på strømmen der, ikke? Tror du, der er noget her, vi skal bruge? Hvad skulle vi bruge? Et security pass for at komme ind hos Chica? Ja. Ja? Er der et security pass? Men hvad? Prøv lige at gå. Nej, gå lige ind på din mission. Åh! Prøv at se det op. Nå, nu lader vi op. Er det ikke det, vi gør, eller hvad? Nej, det gør vi ikke. Jo, det gør vi. Gør vi? Ja. Ja, vi har ladet op. Okay, men skulle vi ikke gøre den der ven? Jo, hvordan kommer vi ind der? Ja, tror du, vi skal ind der? Ja, du skal ud af din Freddy. Jeg skal ud af Freddy, ja. Yes. Først. Vi forestiller os, at vi skal op her. Ja. Okay. Ja, men så prøver vi at se, om vi kan finde vej igen. Monty, er det ikke det, den hedder? Nej. Hvad hedder den så, den edderkop? Monty, er det ikke? Nå, det kan også godt være. Nå, men vi prøver lige igen at se. Jeg tror ikke. Jeg tror ikke, at den der Han kommer nu. Han kommer nu, Malle. Jesus. Ja, jeg havde også, når det sker. Kom nu. Der. Oh my god. Oh my god. Og så er den her. Så lad os lige se, hvad det er, der står her. Find the party pass in Chica Screen Room. Der har vi lige fundet jer. Recharge station. Ja, den er det om, ja. Hvordan kommer jeg derop? Nå. Jeg kan jo dårligt se, hvad jeg laver her, Malle. Hvad laver jeg her? Og jeg skal den her vej rundt. Hvad sker der her? Ej, jeg kan altså ikke lide ham. Prøv at se her. Jeg tror... Skal vi gå ned til ham... Skal vi gå ned til os selv her? Det var jo det, jeg sagde hele tiden. Ja, det var det, du sagde, ja. Så det prøver vi. Ja. Ej. Sådan der. Ja, og så recharger vi lige. Yes. Recharge. Malle. Var det det? Det var det. Jamen, skal du ikke lige save? Jo, vi saver lige. Vi skal lige ud her. It can only be used once. Great. How do I use it? Just give it to a party bot. They usually stay in front of the attractions collecting party passes if you have one. Så vi skal finde en party bot. I have marked both locations on your map. Okay. Så vi skal lige se på kortet. Hvor har han markeret noget som helst? Kan du se noget, han har markeret her? Jeg kan ikke se, at han har markeret noget som helst her. Nå, ved du hvad, Malle? Skal vi ikke sige, at vi gør det næste gang? Det er meget, meget spændende, synes jeg. Jeg synes, vi er kommet langt nu, og jeg tror snart, vi er færdige med spillet, så vi kan komme i gang med Ruin-DLC'en. Men følg med næste gang, så spiller vi videre, og hvis ikke du har set vores tidligere videoer, så skulle du gå ind og se dem. Vi har 7 afsnit allerede. Så tak fordi I så med. Hej hej!